Og jeg hedder Camilla Bosom Bytle. Vi spiller i TCH Holstebro, og vi skal deltage i Anvis Cup i Sverige. Og det skal vi fra den 8. til den 11. august. Vi skal spille mod tjekkiske og svenske hold. Og I kan se det på livestream eller på... Eller kom i hallen og støt os op på tilskuerpladserne. Det vil vi være rigtig glade for. Og held.